Jamen tak. Og ja, først er det jo fedt at opleve, så mange har tilmeldt sig i dag, både til at være her og også derhjemme, fordi det var et af mine ønsker, mine mål ved at hoppe ind i det her arbejde og deltage aktivt i det. Det var det sidste bullet hernede, at få lavet et værktøj, som ville blive mødt med respekt for branchen, og der ville blive brugt til at lave nogle bygbare projekter til gavn for, ja, Steve har været inde på det, det er ikke kun for økonomi og bygherrens økonomi, det er også for arbejdsglæde og i det hele taget godt samarbejde. Jeg har levet hele min karriere, kan man sige, af at grænse projekter. De første 24 år, der var jeg entreprenør, og der levede jeg af at grænse dem til egen vindings skyld, og havde gav parken med til projektlederen, når han skulle ud og udføre projekterne. Og de sidste 8 år har jeg grænsket projekter i forhold til at prøve at finde hullerne i osten, inden entreprenøren finder dem, og så prøve at få dem indarbejdet hos bygherren, således at vi kunne få nogle bedre projekter. Men jeg har desværre, ligesom øvrige, der har stået heroppe i dag, en oplevelse af, at vi kan godt gøre det bedre stadigvæk. Der er potentiale. Så jeg er blevet bedt om at have fokus. Nu er det bare for at gøre det lidt simpelt, men det er reelt udførelsesprojektet, som jeg skal kigge på. Hvordan er det, en entreprenør kigger på det at granske et projekt, og hvad er det, man oplever. Jeg har sat nogle enkelte citater ind, og de er taget direkte fra vejledningen. Jeg vil ikke stå og læse dem op, fordi så kan I, hvad var det egentlig, han skulle sige, men så kan I finde dem, når I går, kommer hjem og læser vejledningen. Jeg er jo opdraget, uddannet i entreprenørbranchen, kan man sige. Jeg har været 24 år der, og det vil sige, at mit hoved, det er for at overleve den. Det er meget af de her ting. Se sammenhængende i fagene, praktisk erfaring, prissætning, arbejdsmiljøforståelse, risikoforståelse, bygbarhed, tid og logistik og sammenhængen. Byggeri er alt slags værd, fordi det er jo også sådan, det er derude. Og konsekvensforståelse ved forskellige ting, ændringer og så noget, der kommer for sent. Og så i det hele taget udførelsesprocesserne. Det er sådan, mit hoved virker. Og det når jeg bliver bedt om at kigge på det at granske som entreprenører, jamen, så er det bare den værktøjskasse, jeg har fået igennem min karriere, jeg tager frem. Og bare for lige, nu har Stig på bedste vis været inde på, hvad er forskellen på de forskellige, men i princippet kan man sige, det er hernede, jeg kigger i dag i hvert fald, som rådgiver, bygherrådgiver, hvor jeg prøver at være uvildig og kigge på grænsningerne, og der hvor vi gør det mest, det er i udbudsprojekterne. Fordi tidligere, ja, der kan vi også godt gøre noget, men der er det også alle de her dygtige rådgiver, vi har i branchen, der kan hjælpe til. Og som Hanne sagde, ja, så er der nogle gange, så er det lettere, det er bygherren, der gransker, fordi så har man ikke to rådgiver, der skal ligge arm. Nu er jeg selv ingeniør, så jeg tør godt at sige, at ingeniører, de er rigtig gode til at prøve at vise, hvor dygtig man er og hvad man har læst. Vi har været inde på det. Der er ingen personer, der har faglighed nok til alene at skabe værdi for at granske et projekt. Og det kræver mange forskellige fagligheder at tilgå et projekt og få den værdi ud af det, når det gransker. Og som der også står i vejledningen, altså det er til hjælp til at granske, lave en værdiskabende granskning. Men i høj grad så er det også et spørgsmål om erfaring og overblik, der gør, at man kan komme igennem. Jeg kommer ind på nogle flere ting. Jeg har taget en med her, som måske jeg tænkte, det kunne godt være, at det var farligt i dag, men alligevel. Jeg har prøvet sådan at samle op min erfaring i, hvorfor er det egentlig, jeg føler, jeg var nødt til at gå med i den her gruppe og hjælpe branchen selv med at lave en god vejledning, som vi alle sammen. Jeg glæder mig virkelig til, at vi skal bruge den. Fordi det her, det er min oplevelse af, hvad jeg oplever, at der i hvert fald går galt tit. Rådgiverne leverer ikke op til AB18, ansvarsfraskrivelse. Rådgiveren foretager ikke en reelt kvalitetssikring og granskning. Bygningsmodeller lever ikke op til IKT-aftalerne.
arbejdsmiljøkoordinator P er usynlig. Der blev grinet. Urealistiske og meget mangelfulde tidsplaner. Økonomi og projekt er ikke i fase. Altså, man har ikke opdateret sin økonomi, når projektet har udviklet sig. Manglende plads til installationer, det har både Peter og Stig været inde på, og teknik, eller i teknikrum over nedhængte lofter. Og projektmateriale generelt indeholder mange kritiske fejl. Der er mange ikke aftalte funktionsudbud. Der er ikke noget vej med funktionsudbud, men hvis de ikke i forhold til ABR-aftalen skal være der, så er det en overraskelse for vores bygherrer. Og så er der manglende styring og koordinering af leverandørprojektering. Det som projekteringslederen i dag i det nye aftale grundlag jo skal tage vare omkring. Og bare for lidt, nu er det lidt forsinket i forhold til de værktøjer samlet op. Det her, det er i procenter herude, og så er der nogle årstal hernede, hvor den gule, det er bagatellerne, kan man sige, og jo mere farve, der kommer på stregen, det er jo mere kritisk, den anmærkning, der er fundet ved en granskning er. Og man kan sige, de her resultater, det gør jo altså, at man slider på bygherrens tålmodighed, tid og penge, og det giver i hvert fald et dårligt projektsamarbejde. Det er min oplevelse. Og det er et specielt samarbejde, jeg også synes, der er slemt. Og i forhold til det med at have funktionsudbud, der har jeg også en kurve her, der viser, og det her, det er ikke et funktionsudbud, der er aftalt efter ABR, fordi de skal jo være der, og de er fornuftige, og vi har heldigvis rigtig mange faglige fag, hvor det giver stor mening, at vores leverandører og entreprenører hjælper til hos rådgiveren til at projektere. Nej, det er den her, der egentlig var aftalt, at rådgiveren skulle projektere og få med ind i projektmateriale. Og det er der, hvor der giver nogle gange noget knuder i samarbejdet mellem entreprenører, rådgiver og bygherrer. Det her, det har vi været lidt inde på. Der er selvfølgelig altid, man skal finde de største frugter og der, hvor der er størst risiko i projektet, således at det skaber mest værdi for projektet at få rettet det op. Man skal ikke rende efter bagatellerne, som ikke betyder noget, hverken på tid og økonomi. Men noget af det, som slår mig mest, og det sagde Peter også i sit indlæg, det her med at kommunikere klart og tydeligt. Brug åbne spørgsmål, når man stiller spørgsmål fra granskerens side. Jeg har selv lært mig aldrig at bruge tillægsord, fordi uanset om de er ment i en god mening, så tillægsord kan godt modtages meget negativt, når det er modtaget af den, der har lavet det projektmateriale, der granskes. Og så er det her med at holde det på rent faglig karakter. Altså herop, gå aldrig eller gå efter bolden, aldrig manden, fordi der er ikke nogen, der vil projekterne ondt. Altså, jeg har aldrig i min karriere mødt en mand eller kvinde, der har siddet med projektansvar for et eller andet fag, som har gået på arbejde om morgenen og sagt, nu skal jeg skulle lave noget lort i dag. Altså, det findes jo ikke. Og jeg havde sådan set ikke noget, der rigtig kunne vise det, men jeg har sådan tænkt over i forbindelse med afslutningen af det her arbejde og frem til i dag, hvad kunne jeg gøre? Og måske lidt våget, men igen, de enkelte rådgiver, og der er sikkert mange af jer herinde, eller nogen, der lytter med, lysten, stoltheden, fagligheden, arbejdsglæden, skabertræng og erfaring, den oplever jeg jo dagligt hos kollegaer i branchen. Vi har så mange dygtige personer, der vil en hel masse, og så kan man sige, hvorfor går det så galt? Og så har jeg prøvet at sige, hvad er det? Er det vanetænkning, politisk spil, kontraktforholdene, der gør, at man prøver at styre sin kontrakt mere, end man styrer projektet for kundens skyld? Altså optimering af økonomi, det sad jeg da selv med, da jeg var entreprenør. De der granskninger, jeg lavede dengang, det var der for egenvindings skyld, og ikke nødvendigvis for projektets økonomi. Jeg tror, at nogle af de her ting, vi skal måske bare lade være at have dem som tabuer, og så prøve at få italesat dem, fordi kan vi komme derover og få den væk derned, og vi har glade medarbejdere, så skal de sgu nok levere alt det, de har lært igennem deres karriere, de næste mange år, de er i faget.
Så jeg havde sådan en, det er næsten den sidste, så uvildig tværfaglig grænsning. Nu er jeg jo helt enig med det, Hanne siger, og også det, der blev sagt fra Peter. Men nu kigger jeg jo kun på udbudsprojektet. Og hvad sker der der? Der flytter hele projektet fra rådgiverkredset, hvor man har grænsket det fra bygherre eller fra rådgiver i forhold til rådgiver. Nu flytter det over til en anden part, der hedder entreprenøren. Og han kigger altså med det hoved, jeg viste før, ind på projektet, og det kræver bare noget andet. Og jeg kunne godt appellere til, at jeg tror, at vi kunne få nogle bedre projektforløb, når vi går i gang med at bygge, hvis det var, at der også havde været nogen med entreprenørerfaring med til at granske projekterne i udbudsfasen, og ikke kun rådgiverne, fordi det er nogle specielle særlinger, der kommer ud fra entreprenørskolen, ikke? Og jeg er også sikker på, hvis vi får lavet de her tværfaglige granskninger, og de reelt sker, fordi jeg har også nogle gange en oplevelse af, at vi måske mangler granskningen, så jeg er sikker på, at det giver en mindre totaløkonomi for det projekt, vi gransker. Samarbejde. Peter, Hanne, Stig har været inde på det. Altså, for pokker. Altså, jeg gider heller ikke selv at gå på arbejde og være trist over bare skal det i projekter, jeg har stået i kalenderen, eller gå hjem, fordi det har været en dårlig dag, fordi nogen har skilt dig ud eller råbt eller sådan noget. Det er bare det, jeg oplever, og det, jeg laver meget i dag, det er at sidde og rulle op og undgå at komme i voldgiften, og det, altså, ja, det giver dig smør på brødet, men det er sgu da ikke altid særlig værdiskabende og positivt at opleve. En ting, som jeg i projektgruppen her undervejs kom til at nævne en dag, hvor der var en mindre diskussion i rummet her, noget med attitude udbudsmaterialet. Altså, uanset, det er jo her, hvor man begynder at have den her entreprenør med, der læser projektet med sin mindset. Og det med at flytte på ansvar og risici, og uhensigtsmæssigt flytte det hen i hovedet på entreprenøren. Altså, risiko i min verden, det skal altid ligge hos den part, der har mulighed for at gøre noget ved risikoen. Måske ikke fjerne den helt, men bare minimere den, fordi så ligger den rigtigt og giver mening. Tit og ofte oplever jeg, at entreprenørerne har mødt en risiko i udbudsmateriale, de skal håndtere. Enten med at lukke øjnene og sige, det slås vi om, eller sætte penge af til dagboder eller noget andet, og så går de ellers til licitationen og håber på, at de får den, fordi så tager vi den derfra. Og jeg synes, det er så ærgerligt, fordi så er det i derhenne, hvor vi ikke får det samarbejde, jeg godt kunne tænke mig i branchen generelt. Den sidste her, den slide, den er jo der kun fordi, at det er udbudsmateriale, jeg snakker om. Vi har brug for nogle flere kompetencer end rådgiverne, når vi snakker udbudsmateriale. Og det er den sidste slide, jeg har, så jeg tror, jeg holdt mig også inden for den tid, vi har. Det gør jeg. Ja. Tak for det. Spørgsmål til Per her. Ja, der kommer her til sammen. Jamen, det her med entreprenørvinklinger og entreprenørgrænsning. Du starter med til udgangspunkt i IBL. Detailprojektering er ikke nævnt i IBL. Den henvender sig til rådgiveren. Så den henvender sig ikke til entreprenører. Der er rigtig mange udbudsprojekter, ventilation, BMS og den slags ting. Du siger fokus på, at den dygtige entreprenør gransker. Min personlige erfaring er, at nogle gange så oplever jeg en entreprenør, der gransker og læser og laver et detaljprojektering, der tager punkt i rådgiverens arbejde. Andre gange så har jeg tydeligt gjort en entreprenør, der ikke får penge for at læse, der kan gøre det. Der har vi af krav. Andet end ekstra granskning og flytager granskning for at følge op på. Fordi på det punkt, der er vi jo også tilskudt over i en totalentreprise, så der har vi en totalentreprenør, der holder projekterende rådgivning, rådgiver væk fra sagen. Ja, det er der jo. Altså, jeg har sådan, at når man hyrer en total entreprenør, så får man jo midlertidig en ny bygherrefunktion reelt, fordi der kommer hele projekteringen ind under entreprenøren. Men altså, du har jo aftalesættet at sætte op over, men hvad er det, du præcis sådan spørger om i forhold til, fordi altså leverandørprojektering, der en totalentreprenør, der er vant til at have totalentrepriser, har jo ikke noget mod at styre
leverandørprojektering. Vi er her alle sammen i dag, også med baggrund i vores personlige daglige erfaring. Yes. Og en stor del af min arbejdsbeskrivelse er faktisk at finde fejl. Ja, desværre. Meget ofte, for eksempel, så har rådgiver skrevet, at jeg vil have til genveksling, varmeveksling, og så får jeg en varme- eller vandbaseret varmeveksler fra ventilation til at sådan noget. Fordi jeg ikke har læst det, hvor det skulle på. Ja, men altså, ja, det ved jeg ikke, om man kan. Man kan jo lave vejledning i forhold til folk, der kan misforstå eller lidt. Men altså, der er jo ansvaret hos projekteringslederen. Den fortsætter jo ind til leverandørprojekteringen til enden også, og koordineret ind i projektet. Og hvis der er nogen, der har misforstået noget, så er det vel ikke anderledes, end hvis det er en rådgiver, der har projekteret noget, bygherren ikke ville. Du må godt supplere. Som jeg hørte, så er der to forskellige ting. Altså det der med, om entreprenøren har forstået det rigtige projektet, så er det jo lige en projektgennemgang. Altså en fornuftig projektgennemgang, og det er der, det skal ske. Hvis vi snakker om granskningen, så er det jo granskning af udførelsesprojekt. Det vil sige, at alle projekterende entreprenører er med. Og det er også noget, som Dansk Byggeri var meget op på, da vi diskuterede det her. Husk nu, at granskning også er leverandørprojektet og funktionsudbud. Og det med den nye ydelsesystem, så er det meget tydeligt, så er der noget, der hedder et udførelsesprojekt, og det udførelsesprojekt skal også granskes. Ja. Det er ikke entreprenørerne, der skal granske, det er jo igen nogen uden for projektet, der skal sige, men er vi så færdige, er det her et udførelsesprojekt? Men jeg oplever ofte, at detaljprojektering fra entreprenørens side, det kommer efter udførelsesfasen, det er faktisk efter udførelsesprojektet, der foregår et udførelsesprojekt. Det vil sige, at det, I præsenterer for os i dag, og den, hvad skal vi sige, VDCA-check, det mindset, vi skal have, når vi gransker, som ingeniør eller arkitekt, den oplever jeg jo måske smuldre efter afleveret af udførelsesprojekt. Ja. Men vi diskuterer det. Altså, hvor langt skulle vi gå i det her? Ja. Der har vi ligesom sagt, at projektgrænsen stopper inden ved udførelsesprojektet i den her samling. Og så siger man, at det er grænsning af udførelsesprojektet. Grænsning af leverandørens detaljprojektering, som er for dem selv, det er jo virkelig deres produktion. Og vi har også snakket om grænsning i forbindelse med bilf, altså det er grænske, altså bilmateriel. Der har vi ligesom sagt, at det her projekt, det stoppede ligesom ved grænsning af det udførelsesprojekt. Så er det jo hen til Pers første slide, hvor han siger, at trend er rådgiverens manglende ansvarsfølelse, eller hvad, og du skrev. Fordi så fraskriver rådgiveren jo så ansvaret på sit eget projekt efter daglighed. Det synes jeg jo ikke, at udførelsesprojektet, hvis det ligesom skal forstås i den tanke, der har været med udførelsesprojektet, så er det jo projekteringslederen, som du siger. Ja. Projekteringslederen er med indtil, at projektet er klar til at få en udførelse. Ja, og i princippet er han jo også... Ja, og i princippet, hvis det bliver en total entreprise, er der også en projekteringsleder der sidder hos entreprenøren, der i princippet skal sørge for de samme ting og få koordineret det her ind på rigtig vis. Altså, der er jo ingen undskyldning for at bygge noget forkert, eller projektere forkert og bygge forkert, bare fordi man ikke har læst en side. Det var egentlig, da mit spørgsmål startede, det er, hvad for nogle krav har vi at holde op imod? Fordi nu snakker vi om ledelsesbestemmelsen, og vi snakkede om, der er kommet nogle aftaler for rådgiver. Men der er en stor del af projekteringen, og de tekniske installationer, der er kommet over til entreprenøren. Ja, men ikke andet, end nu begynder vi at snakke om udførsels. Projekt også. Det har vi jo ikke gjort tidligere. Altså der er det sluttet ved projektgranskningen eller projektgennemgangen med entreprenører og rådgivere, og så er man hoppet videre der. Men nu har vi en fase, der beskrives. Og det står der også her. Altså det der udførelsesprojekt, det er, at den projekterende rådgiver og den projekterende entreprenører skal i fællesskab. Og det gjorde meget ud af, det har været en kommentar fra den teori. Det var rigtig vigtigt, at den projekterende entreprenører også kunne forholde en ny aftale til dig. For det er som en del af projekteringen. Så grænsningen er også deres ansvar og medvirkning i grænsningen. Ja. Mm-hmm. Du spørger, hvad vi har hægtet op på af regler. Dybest set så har vi jo sådan en kontrakt med ledelsesbestemmelser. Og hvis det er en bygherre, der udbyder og sætter krydser i ledelsesbestemmelsen og ikke ret meget andet, så er det en fortolkning om, hvad det så indebærer, ikke? Og det er også en fortolkning om, hvad en projektgrænsning er. Hvis du har en bygherre, der definerer, hvad det er, og stiller nogle krav. Det stiller spørgsmålstegn ved, om detaljprojekteringen er dækket af ledelsesbestemmelsen. Nej, der er ikke detaljprojektering, men frem til og med, at udførelsesbestemmelsen er godt brugt til at gå ned. Ja.
men det er tankeprocessering har du ikke. Men du kan jo godt være som bykæreste, men du har jo ind til den tankeprocessering. Lige så vel som det er krav til alt muligt andet processering. Men det kræver jo, at du har en bykære, der stiller sig. Jeg kan se, at jeg får en... kan jeg lige gentage det? Den tror jeg, må springe over på. Men ellers også, nu også, hvis der er nogen derhjemme, der har nogle spørgsmål, er I også velkommen til at skrive i chatten, så kan Stefan måske læse dem op. Og ellers er der andre spørgsmål eller kommentarer, bemærkninger herinde? Ja. Er der kun lige en kommentar til dit indlæg her, at jeg synes, du mangler lidt bykærn i det spil, du regner op her. Altså jeg er selvfølgelig enig med dig i de trends, man ser og så videre, men uanset hvordan det vender og drejer, så starter mange rådgiver kontrakter jo med, der er en bykærn, der har siddet og tænkt, nu skal jeg finde mig en rådgiver. Og der synes jeg også, at bykærne er også meget ambitiøse, også på det her område, at stille nogle krav. Ja, men... at det er jo ikke altid bare en rådgiver, der sidder og prøver at finde rullerne i kontrakten, men nogle gange er det, fordi der er mere stille krav. Ja, men jeg er slet uenig med dig, og det var faktisk også nogle af de tanker. Hvis du sådan lige bare super kort. Ja, det var et spørgsmål om bykærens rolle i mit indlæg, og de også har et ansvar. Og jeg er ikke uenig med dig, og det var også de tanker, jeg havde, da jeg lavede den med vægten. Fordi der er noget, altså traditionerne, hvis vi kan hoppe tilbage her. Altså, de ting, der er vanetænkning, det kunne også være fra bygherrens side. Altså, hvordan er den kontrakt med rådgiverteamet lavet, og sådan nogle ting. Så jeg tænkte sådan set ikke, da jeg skrev de her ord, der var det ikke kun, at jeg tænkte på, hvordan tænker en rådgiver. Det var mere, hvordan branchen. Og jeg er da godt klar over, når man snakker økonomioptimering og andre kontraktforhold, så er det jo den rådgiveraftale, der er lavet mellem bygherren og rådgiveren, der måske gør, at den stakkels dygtige rådgiver hænger op i luften der. Ikke? Så jeg er helt enig med dig. Okay. Ja, og er der nogen med online? Ja, Stefan rækker hånden op. Ja, der er et spørgsmål fra Louise, som siger, at du henviser til funktionsudbuddet før YBL 18. Men heri er der ikke angivet specifikke funktionsudbud, men følgende. Det forudsættes, at bygherrens udbudsaftale og aftalegrundlaget for rådgiverøvelsen tager stilling til omfanget af funktionsudbud. Til omfanget af funktionsudbud, og så frem omfanget af funktionsudbud tilpasses efter aftaleindgåelsen, så skal der senest i projektforslagsfasen. Så skal det ske senest i projektforslagsfasen. Hvad mener du med funktionsudbud? Jamen, det er jo ikke så meget. Jeg ved ikke, om det er skemaet med de der, vi finder, som ikke er aftalt. Det er jo kontrakten som helhed, der er indgået mellem rådgiver og bygherre, hvor der er nogle krydser i ydelsesbeskrivelsen og andre ting. Og så er der et aftalegrundlag der, og så er der altså nogle ting, der ikke bliver projekteret af totalrådgiveren, selvom det er aftalt, at det skulle projekteres til bund. Så det er kontrakten mellem rådgiver og bygherre som helhed, der er vurderet. Det er ikke kun nogle krydser i ydelsesbeskrivelsen, der gør, om man havner op på den blå linje som en del af statistikken. Tak for det. Skal vi lige sige tak til flere igen?